hedder Laura. Og jeg hedder Ida. Og vi vil tage det næste tal til bingo, banko. Ja. Og den måde vi gør det på er at lave et sækkeløb, hvor der kun er én spiller, som er Laura. Vi ser, hvor lang tid det tager mig. Vi tager sekunder, og den tid jeg gør det på, det er så det næste tal. Jeg skal ned i sækken her. Jeg skal så starte her. Løb, eller hoppe, ned under bordet. Jeg skal herop, rundt om stolen, herned. Tag bolden, der ligger herinde. Læg det der på igen. Og tag bolden. Løb op der, rundt om. Hen op til bordet igen. Hop op på det. Hop ned. Og så skal jeg ned i mål her. Og husk den tid, det tager. I sekunder. Det er det næste tal, spillet. Vi har vores dygtige filmer, Ida, som vil filme mig igennem. Det er også Ida til tid. Der er klar. Okay. 3, 2, 1 og værsgo. Og så hen rundt på stolen. Hen og hente bolden. Ja, og det blev lige præcis 36. 36, som I kan se der, det er 36. Så næste tal til spillet, det er 36. Håber I kan bruge det. Hej hej. Hej hej.